I dag vil jeg gerne slå et slag for frivillighed. Frivillighed er noget af det, der binder os sammen her i Hørsholm Kommune. Vi har rigtig mange frivillige her i Hørsholm Kommune. Vi har jo aktivitetscenteret Selmersbo, der ligger i den retning, og vi har frivilligcenteret, der ligger heroppe på det gamle rådhus. Og det er nogle af de ting, som er med til at gøre mig rigtig stolt, at vi har nogle borgere, der er villige til at gøre en indsats og forskel for hinanden. Frivillighed kan have rigtig mange facetter. Vi kan øge frivillighed i en forening, i en idrætsforening, omkring kunst, omkring alle mulige ting, hvor vi kan støtte hinanden og hvor vi kan gøre en forskel. Jeg håber, rigtig mange af jer vil bakke op omkring frivilligheden i Hørsholm Kommune. Jeg tror på, det binder borgerne sammen. Jeg vil gerne gøre en ekstra indsats i forhold til frivillige og tror på, at vi som politikere skal bakke stærkt op omkring frivilligheden her i Hørsholm Kommune. Tak fordi, at I vil hjælpe og støtte de frivillige.